tidligere på RAC. Her, der skal vi røre vores udstrækte fod. Jeg fat med begge hænder herude til, at skal du sidde sådan her i 30 sekunder. Åh, 30 sekunder! Kigger du på damer, far? Hvis du ikke har filmet. Nej. Lad være med det. Lad være! Det er pisse irriterende, det der. Okay, far, skal vi filme den her vej? Eller den her vej? Nej, det skal jeg flå en gang til. Må jeg ikke... Lad være! Og pille med den der lort. Så du vil gerne have, at vi filmer den her vej, så du ikke skal flytte dig igen? Ja, tak. Okay, men så kan man jo se mit klamme køkken, baby. Vi flytter. Hvor fanden har du fået den fra? Skal vi starte? Jesus. Fuck, jeg har glemt lyset. Lad være med det der, det har jeg sagt til dig. Bare, kan jeg lige få din opmærksomhed bare 2 sekunder? Kan du lige fortælle mig om lyset, det er godt nok? Åh! Oh! Oh, look! Yeah! Undskyld. Now they know who the fuck I am, Christian. This is my cover-up. Hej allesammen og velkommen. Vil du ikke godt lægge den der shotgun ned? Hej allesammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian og min far, Sugar Ray, bringer en ny episode af Tilbageblik. Hvor vi i dag kigger på vores følgers hemmeligheder. Wow. Er du ikke begejstret? Nej. Det er koldt, og det er bedre, hvad jeg havde været. Hold op med at brokke dig. Hvad var det, jeg sagde om den der shotgun? Men jeg var inde på min Facebook for at skrive en status om, at folk de kunne smide deres hemmeligheder afsted. Jeg har lige fået en direkte besked faktisk på Facebook, lige til at starte med. Jeg kaldte engang min klasselærer klam og svedig. Svedig. Nå, okay. Nå, okay. Det er det, du har at sige til det. Ja. Fair nok. Ja, ja. Så hvorfor vi snakker om svedig? Det var fordi vi fik en besked fra en fan, altså der skulle fortælle en hemmelighed. Det var det hele videoen drejede sig om. Hvad hedder ham da? Han hedder Christian Schultz. Nå, hej. Hvad er det, Schultz? Det er ikke en sygdom. Det ved jeg ikke. Det er hans efternavn. Efternavn? Ja, altså det der kommer efter dit første navn. Det er derfor, det hedder efternavn. Nå, okay. Jeg har lige hørt den der før. Jamen velkommen til planeten Jorden. Ja, mange tak. Her er en, der hedder Nat Von Bits. Natman Bits. Ikke Natman Bits, Nat Von Bits. Oh, Nat Von Bits. Nat Von Bits. Nat Von Bits. Ja, ikke bitch, men bits. Bits, okay. Hej, bits! Hun havde... Hej, snol! Hej, bits! Hun havde engang en kæreste, som spiste bussemænd. Du gjorde du også engang, gjorde du ikke? Ja. Hvis jeg får ikke løn, det skal jeg lidt pæve på. Den næste, det er Markus. Hvem? Den næste, det er Markus Beckmann Jensen. Hvad nu? It's the big man. Hi, big man. Jeg kan lide RC-videoer og sige det ikke til nogen. Det skal vi nok. Vi lover ikke at sige det til nogen. Det er selvfølgelig på grund af mig, at han kan lide RC-videoer. Det er selvfølgelig på grund af min far, at han godt kan lide RC-videoer. Ja, undskyld. Det ja. Den næste er Vanessa Pedersen. Hun faldt en gang op i en... Hun faldt en gang om... Åh, for helvede. Du kan ikke snak dans. Og du siger til mig hver dag, Ray. Snak dans, Ray. Snak dans, Ray. Og du kan ikke sige den, der gør den. Hold kæft. Kan du sige det? Selvfølgelig. Giv til mig, hvor er det henne? Hvordan går det? Jeg har det godt. Nej. Har en gang faldt om i en bus på en ferie. Har en gang faldt om i en bus i ferie. Sådan, Christian. Sådan skal jeg se. Hvad fik du til dansk? Hvad fik du, Christian? Jeg fik 7. Du fik 7. Og det er min søn. Jeg fik 10! Du lige spyttet på mig. Undskyld. Jeg kan huske, jeg var på en bus på vej til Ungarn en gang, og der var der en gammel dame, der snorkede hele vejen. Det var fucking irriterende. Oh, vidste du mig, Christian? Den næste, det er Sabrina Bøgeskov Olsen. Hun skriver, at det er skrevet for en veninde. Selvfølgelig er det skrevet for en veninde. Jeg havde engang gået med de samme trusser i 5 dage, uden at de blev vasket. Jeg var på ferie, og jeg havde glemt nogle flere. Jeg turde ikke spørge min mor, om hun ville købe nogen til mig, for jeg var bange for, at hun ville blive sur. Tusser? Ikke tusser, nej. Jeg gik rundt med de samme trusser i 5 dage, det er fandme noget. Det gør du, det ved du hvad, der er ikke noget værre. Den næste, det er Gustav Ellebæk. Ellebæk? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med ham her. Men han skriver, han godt kan lide Mars bar. Det kan du også. Nemlig. Er I bedste venner nu? Nej. Den næste, det er fra Nick Scanning. Scanning.
Vi kan godt høre dig. Jeg kan godt lide at se folk dø på forskellige og brutale måder på diverse ulovlige hjemmesider. Sådan! Du kan godt lide at se mennesker døde, ikke sådan? Jo. Nej! Kom af mig for helvede, du ulækker. Man kan jo se, at det slår ud i luften for helvede, om stumt eller hvad. Hey, wow! Den næste er fra Laura Laversen. Undskyld, Hvad laver du? Han havde engang en dæmonisk kat, der angreb, hvis man nævnte påskeharen, men forgudede enhver, hvis man sagde julemanden. Den blev desværre aflevet på grund af, at den angreb en ældre mand fra et pleje. Jeg havde engang en virkelig, virkelig sød mus, som desværre ud sine børn. Den næste er fra Pelle Single. For at få en ekstra ulvepose af ulden billig i Bilka, spurgte jeg den, om jeg ikke måtte få en ekstra mad hjem til min lillebror, som ikke kunne komme med, fordi han var blevet syg. Hun har ikke nogen lillebror. Min lærer, han fortalte mig, at ham og hans datter, de var oppe i Bilka på et tidspunkt. Og han havde jo lært sin datter, at ulve, de er jo farlige. Så da datteren så, hun er kun 4 år gammel, da hun så ulven, der fik han et ordentligt losli i bollerne. Fordi det er jo en farlig ulv, det der. Det næste, det er Simon Drejer Larsen. Jeg kom engang til at brænde hele min mors have af med benzin. Sådan! Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige, når du bare fyrer det der sted. Christian. Sådan! Den næste er Nikolaj Christensen. Han var bange for Elling fra Bamse og Kylling i nogle år, indtil han var 11 år gammel. What? Kan du huske Elling? Christian, lad være med den der. Det klør. Det klør, men det lugt. Min fod er klødt. Undskyld! Hvad skal jeg sige? Hold dig for koba. Ja, tak. Jeg elsker Bamse og Kylling. Du elsker Bamse og Kylling? Nej. Nej, det tror jeg, der er rigtig mange drenge, der godt kan. Undskyld for helvede. Sorry. Det er gas. Hvad fanden har du spist? Føj! Oh my god, that's bad. Even I can mark it. Even I can mark det. Du er syg ud. Nå, men det var alt. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen kan I godt grine. Hvis den gjorde, så husk endelig at smide et like, så vi ved, at vi skal lave mere af det her. Okay? Men det var i hvert fald alt for denne gang, og så ses vi selvfølgelig igen på onsdag. Ja? Du skal også huske lige at give mig et shout-out. Du har ikke været med i videoen. Jeg er fucking ligeglad. Okay, fint. Der er et link til min kærestes nye video, hun var nede i Spanien på et tidspunkt. Og den er rigtig god. Ja, det er fordi jeg lavede den. Nej, det er fordi jeg optog den.